Fru Skov har læst et eller andet sted, at cancer er en psykisk betinget lidelse. Så hun mener, det er min skyld? Det er da ikke noget, hun mener. Det er da noget, hun har læst. Din morfar, han var også psykisk ustabil. Det er noget, der ligger i generne. Æblet, det falder ikke langt fra stammen. Hvad er det? Det er en lort. Menneskelort. Det kører ud, klart. Hvis der er nogen her, der kunne, så er det hende. Hvad er det, vi har gjort, der får dig til at være så ond i munden? Hvem kan du bedst lide? Mig eller mor? Og mor har jeg jo selv valgt. Der har jeg ikke selv valgt.